Hej og velkommen til. I dag skal vi kigge på en sliske med roterende legemer, som jeg har tegnet en figur over her. Vi starter med at kigge på et roterende legeme heroppe, der har en vinkelhastighed omega. Det kan være en kugle eller en cylinder eller et eller andet, der roterer. Så har det så en radius, det har en masse midtpunkt. Det bevæger sig så ned ad en sliske med en distance d. Kommer herned, så danner masse midtpunktet så en højde med, hvor det var før. Det har bevæget sig på en sliske, der har en vinkel theta med vandret. Det har bevæget sig med en hastighed v center of mass, så det vil sige vcm. Og vi har valgt at definere vores nulpunkt her, for det giver mening i forhold til formlerne. Kigger vi så op på den kinetiske energi, så kan vi så se, at vi både har en rotationel og en translationel kinetisk energi. Der kan vi så skrive k op med de to led. Og benytter vi så, at vi ved, at vores hastighed er lige med radius ganget med omega, jamen så kan vi så indsætte det hernede og rykke lidt rundt på det, og så kan vi så få et nyt udtryk for k. Og ved vi så, at vi har energibevarelse, som vi har ligningen heroppe, jamen så kan vi så se, at k finish og u finish, den har vi skrevet op her, hvor at når den er færdig, har den en masse kinetisk energi, men ikke noget potentiel energi, og omvendt, når vi starter, har den ikke noget kinetisk energi, men en masse potentiel energi. Rykker vi lidt rundt på det og løser for hastigheden, så får vi så et udtryk for hastigheden her. Og nu vil Julia så gerne vise et forsøg, hvor vi kan se, hvordan de forskellige natimomenter påvirker den her hastighed. Hej, jeg vil gerne lave et forsøg, hvor jeg viser hastigheden af forskellige stive roterende legemer ned ad skråplanen her til at stå her. Forsøget det falder i tre dele. Et, hvor jeg varierer på massen af mine forskellige cylindre, der står her. Et andet, hvor jeg varierer på radius. Og et sidste, hvor jeg varierer på formen af mine roterende legemer. Så jeg starter med at have to cylindre her med samme radius med forskellige masse. Det ene er lavet af kobber, og den anden er lavet af aluminium. Dem lader jeg rotere ned her. Nu vil jeg gerne prøve at lave det samme forsøg, bare hvor jeg har to cylindre med forskellige radius. Et, hvor jeg har en lille radius, og et, hvor jeg har en større radius. Og til sidst så vil jeg gerne variere på formen af min stive legemer. Så jeg har en solid cylinder her, jeg har en hul cylinder her, og til sidst så har jeg en kugle. Det var det, jeg havde at vise jer. Som I så nok kunne se på det her forsøg, der kunne vi så tydeligt se, at jamen, sætter vi de forskellige ind, så vil vi opdage, at massen faktisk ikke har nogen betydning, og det har radius heller ikke for de her tilfælde. Så det er faktisk den her forfaktor, som heroppe 1,5 og 2 femtedele, der bestemmer, hvor hurtigt vores roterende legeme kommer ned ad slisken. Det var alt, hvad vi havde at sige i dag. Tak fordi I så med.